Det, jeg vil have ud, det er bare min lyst til at stå og køre den om med folk. Altså, jeg er bare så godt, jeg kan, ikke? Ja, det er, hvor det er, ikke? Vi har holdt sammen i 3 år, og så sker der altid automatisk noget. Drift og omkostninger, halløjse. Den røde måne. Fra det øjeblik, kan jeg huske, der begyndte hippierne at komme. Men Arne Hård, mand, og... Hey, mand, hvad kører den på, ikke? Det vil jeg da også. Man kan jo spørge sig selv, hvorfor man med begge benene i vejret bare kaster sig ud i dag. Vi kunne ikke snakke om andet. Her er vi. Nu er vi den kvartet, vi skal være. Ligesom Beatles. Men vi spillede af helvede til, altså. Vi skal synge på dansk. Det synes herr Beckerlee bestemt ikke, vi skulle med. Mit hjerte, det klapper for dig, Maria. Og mit sind bliver blødt som banan, når jeg ser dig. Der kiggede jeg mig lidt rundt og tænkte, er det her skjult kamera? Eller hvad fanden sker der, mand? Der bliver ikke lagt fingre imellem, kan man sige, ikke? Jeg synes ikke, det var sjovt at være så uenige, som vi var. Franz havde spillet solo i 10 minutter, og han blev bare ved og ved, ikke? Og hippie stod nede foran at danse, ikke? Lige pludselig hørte sådan et råb i mit øre, så kiggede jeg, så stod Jönsson. Stop up! Stop up! Ja, wow. Men vi havde det der ukulige, det skal nok gå. Vi skal bare spille masser af job. Spiller godt, og folk kan lide det, så kan vi få tælleapparaterne til at køre, ikke? Der er temmelig store penge involveret. Jeg gik jo altid op på Kodfod skole og hentede tøj. Og så sagde damen, jamen Kim, du kan da ikke komme her og hente tøj. Der står der i avisen i dag, at I er rige. Det er simpelthen, man ikke er gadedreng længere. Hvad skal jeg nu skrive om? Så vi blev mere hårde i filmen over for publikum på en lidt kynisk måde. Det var ikke så godt. Det er jo den store poetiske opgave for et hvert menneske, ikke? Det er at bibeholde det bløde derinde, ikke? Jeg siger det bedste til mig og mine venner.